så er vi i Agra i Indien. Bare 4 timer forsinket ud eller sådan noget. Vi står faktisk lige nu oppe på vores tagterrasse pool. Jeg tror, at Taj Mahal er derude et eller andet sted. I morgen bliver det lidt mere spændende dag, men nu får I lige først et indsigt i, hvordan vores rejsedag har været. Godmorgen. Det er koldt, så vi måtte ringe ned til receptionen og spørge, om vi ikke kunne tænde på varmen eller et eller andet. Så kom de med den her lille ting. Vi har jo et langt program i dag, så det bliver ret spændende. Først til Sorgmål 40 timer. Ja. Vi skal jo på en guided tur her om 2 timer, så vi skal lige nå at spise noget morgenmad og faktisk tjekke ud. Og så skal vi have opbevaret vores ting her, imens vi er på tur. Og det skal vi jo så i 7 timer. Vi skal se, hvad var det, et fort her? Hvad var det hed? Agra Fort. Agra Fort. Og vi skal se noget, der hedder Baby Taj Mahal. Og så skal vi se Taj Mahal fra et udsigtsspot. Ja, og så skal vi se en lokal bazaar eller noget. Og måske en café. Og det er jo så med en privat guide og privat chauffør. Så det er egentlig meget rart. Vi skal ikke ud i Indiens gader på egen hånd. Nej, nu kan I få lov til at se lidt af, hvad der skal ske i dag. Til byen, hvor vi skal prøve noget indisk tøj med deres flotte kjoler. Og vi skal have noget frokost og måske noget henna. Det får vi lige at se. Stay tuned. Nå, post, at vi er kommet væk fra Indien, som var hårdt, men også virkelig godt. Fedt. Det var virkelig fedt at opleve, men vi blev også enige om 24 timer, så havde vi også været der. Vi har købt souvenirs, så hvis man har lyst til at se det, så kommer der altså lige et lille hurtigt souvenir-haul fra Indien, for der blev faktisk købt en del, taget betragtning af, hvor kort tid vi var der. Jeg har købt en ring. Det er en ring med min, fødselssten. Ja. Wow. Ja. Ej, den er jeg virkelig glad for. Den passede bare perfekt på fingeren, og den skulle jeg selvfølgelig have med mig hjem. Jeg har købt i hvert fald et tørklæde i den her sådan lidt Bordeaux
farve med nogle hvide detaljer. Sådan et langt et, som man kan tage på. Det ser sådan her ud, og det synes jeg er rigtig fint. Så var vi inde, også et lokalt sted, det skal lige sige sig i Accra, der var de meget kendt for marmor og sådan inkorporere alle de her forskellige sten i den her marmor, og det hele er håndlavet. Vi fik det fortalt sådan, at Accra er opstået efter, at man skulle bygge Taj Mahal, hvor der over, 21-22 år, var over 20.000 mennesker og artister, der skulle lave Taj Mahal. Så på grund af, at der var alle de her mennesker, der skulle lave Taj Mahal, så flyttede man jo så tæt på, hvor det var, og på den måde opstod byen Accra. Jeg købte blandt andet den her lille elefant ud af marmor, og der kan man så se, hvordan der er farvet sten i. Den her orange farve er ligesom kendt for at være inde i Taj Mahal. Så havde de rigtig meget de her små skrin i forskellige størrelser. Nu kan I kan se sådan størrelsesforskellen her på mig. Hvor min er ligesom udhulet her, eller har de her huller. Og så noget blomst også med den her Accra orange farve. Den er lidt mere i de lyse toner, men også med den orange og den grønne og sådan lidt en muslingskalder. Ja. So pretty. Så nu må I se med videre til Sri Lanka.